Det er sådan noget tykt noget. Det er rigtig tykt. I kan se, hvor tyktflyden der er. Og det skal man ikke, vi skal ikke røre ved det her bagefter, fordi så er det ved at ødelægge jeres fingre og ødelægge jeres tøj ved det. Er det ætsende? Det er kraftigt ætsende, ja. Dem, der filmer, de taber. Og lugter det. Hvad hedder det? Hvad er det, du har her? Det her, det er svovlsyre. Jeg vil også op og se. Henning, Ja. jeg har prøvet at slå meget ætsende, ikke også? Hvor det er, jeg har hældt det ned på jorden, ikke også? Og så gør det meget. Selvom jeg ikke har rørt det, så gør det bare ondt i mine øjne og min næse. Det skal man ikke. Hvorfor gør det det? Det vil opdage, det går ganske langsomt. Processen går langsomt. Bobler. Oh my god, it's fabulous. Oh, Jesus Christ. Lugter det? Salmine er ikke græn. Jeg flækker. Læg mærke til masser af film og Jennifer. Jennifer skrummer det. Det begynder svovlsyren at trække vandet ud af sukkeren, og så se, hvad der sker nu. Hvor er det helt sort? Ryger. Den er sådan stor. Bliv siddende. Bliv siddende, hvad er det, du laver med? Sæt dig ned, Marco. Den her is, det der. Du kan sagtens se, hvor du står. Lille lort. Det er lille lort, det der. Det er ordentligt lort, der kommer ud af røven. Det ligner en, der er i gang med at trykke. Det ligner en elefant, der er i gang med at trykke en ordentlig. Lille menneske, du har trykket lort ud med. Jeg vil gerne røre ved den. Er den varm? Der er stadigvæk svovlsyre på. Men hvis man har handsker, ætser den handsker. Trækker den vandet ud? Trækker vandet ud af sukkeren, jeg bliver skubbet lidt. Det er klamt, det der. Shoot den der lort. Den usynlige handske. Den kan der komme så meget ud af sådan en lille... Og den er sød. Det gør jeg ven. Det er kulstof.